Det, som vores virksomhed SysBio drejer sig om, både for os founders, men også for alle medarbejderne, det er at gøre en forskel. Så vores håb er, at vi virkelig kan sætte et stort grønt aftryk på verden. Det tror jeg, vi alle sammen vil være super stolte af. Jeg hedder Henrik Meyer og er direktør for virksomheden SysBio. Det, som SysBio har fået penge til, det er jo at sikre, at vi kan accelerere vores arbejde. Og arbejdet, det er at få gensplejset nogle bakterier, sådan så vi kan lave nogle bioprodukter, og så vi kan få de bioprodukter ud på markedet, så vi kan erstatte noget af al den grimme kemi, der er derude, noget af det fossilbaserede kemi, med noget grønt baseret kemi. Det er en meget lang rejse, som hele verden er på, fordi på et eller andet tidspunkt, så findes der jo ikke fossile brændstoffer, man kan lave alt kemi af. Så skal man lave alt kemi af biologi. Og den vision har vi alle sammen, at den bølge skal vi være med på, og vi skal være en stor krumtap i det. Uden de her penge, så havde vi ikke kunnet få den her acceleration i programmet. Og det er fordi, at vi har fået penge til at opskalere og også afprøve. Det vil sige, at vi har både fået mulighed for at arbejde med nogle partnere, og på den måde få produkter simpelthen på markedet, i hvert fald 2 år før. For vores virksomhed, SysBio, har det at få Horizon-penge gennem de her grants været virkelig vigtigt. Og jeg kan sige, at det er en anbefaling af andre mindre virksomheder, som også startups, prøver det samme.